Vi vil gerne bevise Pythagoras. Vi har valgt at lave en retvinklet trekant. Og af det så sætter jeg dem ind og laver 4. Så det bliver en firkant på den måde. Jeg beregner først det ydre areal A plus B plus A plus B. Eller A plus B i anden. Lige med A i anden plus B i anden plus 2AB. Jeg regner areal ud af de 4 trekanter. 4, der er 4 gange en halv gange A gange B, eller 2 gange AB. Så vil jeg regne den indre firkant C gange C, eller C i anden. C i anden plus 2AB, det er det indre stykke. Jeg vælger at sætte dem lige med hinanden, de to. Og det er så A i anden plus B i anden plus 2AB lige med C i anden plus 2AB. 2AB går igen på begge sider og går så ud med hinanden, og så står der A i anden plus B i anden lige med C i anden. Pythagoras.